Amalie lukket ind i en børnehave. Hun fandt en kus. Doktor! Det er overhovedet ikke lukket ind i en børnehave. Det er svigsbedrag. Det er svigsbedrag. Nej, har du nogensinde undret dig over, hvorfor der står en cykelbuse? Har du overvejet? Er der så sådan en ung medarbejder derinde, der er skræmt til døden, fordi der er et spøgelse rundt ude i børnehaven? Nej, det har jeg ikke. Eller så tror hun bare stadig, der er et barn derude. Hun er skræmt til døden. Hun tror, det er sådan et spøgelsesbarn, der døde derhen. Hun har fået fortalt sådan en historie om en af de der børnehavebørn, der døde. Kan jeg bruge lidt hjælp? Nå, det er jul! Jeg har en kun. Hvor har vi jul tilbage? Så den, jeg fik det. Du er fri her, grin. Amalie sidder oppe på skraldespanden nu. Det er bare et spørgsmål, hvordan hun vil reagere. Hun falder ned på jul. Du har stadig jul på, husk det. Ja, og du har en kurs. Jeg klapper over hegnet. Er det ikke ham, der står der? Okay, det var en gren. Vi vinker pænt til bolden. Nu kører han tilbage. Nu kommer han tilbage lige om lidt. Så kører vi altså. Det er mig. Nej! Jeg må være i gang med sig! Og så var det lige, hun løste tilbage. Så jeg tror, det er noget godt. Når Peter, de der børn, der sidst. Du opdagede det. Ja, så er den sti i hvert fald fra med senere en dag. Amalie er ude at ride på kyst. Hun er hest. Ja. Skal vi ikke køre ind og få skræk ham lidt, ham der? De børn. Slå ham i hovedet med en kost. Du har været slem. Nej, vi skal igen. Det er fortsat. Ej, Amalie, kunne du ikke se, at man kommer kørende, når man kommer kørende på sådan en kost, og så kommer man bag busk, og så tror man flyver med en kost, og så kommer man ind. Jeg er reserven for julemanden. Jeg er bare det modsatte af julemanden. Jeg giver ikke gaver, jeg giver tæsk. Jeg er julemandens afløser. Jeg giver tæsk. Det mindre, I giver mig gaver. Okay. Så kan vi lære det, kan vi? Du skal veje. Fingre ringer. Nej, jeg har lige sat det. Amalie, lad være. Se, hvad vi sådan tror. Det ser tåget ud og skybrud, og i morgen bliver det helt sikkert torden. Jeg foreslår, at de børn, der stadig går i skole, bliver hjemme. Så nu kommer hans marker på afløser. Har du ødelagt den? Men jeg har lige tilstået, hun har ødelagt en kurs. Her kommer Amalie med kosterspanden. Her, der er også vand i. Eller det er skidt, det ligner skidt og møg her. Ja! Her kommer mutter med koster. Amalie. Nej, du filmer det ikke. nej. Nej, bare rulle jeg dem på pause. Ja, det har jeg også sagt. Nu får sådan. Så er det op. Nej, se lige til den her. Den er god. Den er rigtig god. Psykopatbil. Hold kæft, hvor kører han stærkt. Hvor vi minder ham om, at det er en by. Men du får 20 kroner, hvis du kører ind foran ham og stopper ham og siger, det er en by. Og kører lige pænt. Så. Nu kommer der en gammel kælling på siden. Nej. Nu ser jeg. Hun kommer. Hvad skal bare, ikke? Ja, det er flot. Amalie holder op, inden hun kommer til at skæve med den. Gider du lige? Stop! Du skal gå på ren jord! Ja, det er flot. Jeg er Jesus. Jeg er Jesus. Hvad gør jeg? Se, jeg har også min krone på.
Er det din tårnkrone? Ja. Nej, den skal sidde under mulen. Er det glorierne? Ja. Lige en gang. Den er meget beskidt, og tag lige hornene væk nu, mens du er i gang. Hvad? Høj, der er 4 minutter tilbage.